Kære venner, må jeg have lov at takke jer for at være kommet her i dag for at fejre min elskede Sørens fødselsdag. Skål og tillykke, Søren. Lad os råbe hurra. Hip! Hurra! Hip, hip! Hurra! Hurra! Hip, hip, hip! Hurra! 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 Skål til lille Pepe. Tak. Ja, kære venner. Kære venner. Jeg er verdens lykkeligste menneske. Se på mig. Jeg er en prins, og det regner med appelsiner. De vælter ned over mig, som ulykkerne vælter ned over andre. Jeg er så lykkelig. Jeg er så lykkelig. Jeg kan slet ikke beskrive, hvor lykkelig jeg er. Skål alle sammen. Skål. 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 Det var da fint tale. Ja, udstillingen i København var en kæmpe succes. Ordren vælter ind. Krøyer, han er mere populær end nogensinde. Det må være et meget tilfreds menneske. Fru Krøyer. Så, alle sammen. Ja, kom. Vi rejser os, og så fylder I mig. Kom, alle sammen. Kom med mig. Ja, kom nu. Det er spændende. Skal det mig?